Jeg vil forklare, hvad en kropsscanning eller en bodyscan er. I en kropsscanning træner vi vores opmærksomhed på vores krop. Og det foregår oftest liggende, men du kan sagtens sidde i en stol og lave en kropsscanning. Det vigtigste er, at du træner din opmærksomhed på din krop. Jeg guider dig igennem kropsscanningen og inviterer dig til at mærke forskellige områder på din krop. Og det kan godt være, at du synes, det er ubehageligt eller underligt lige pludselig at skulle mærke din krop igen, eller forholde dig til områder, hvor du har smerte eller ubehag. Så skal du prøve at være venlig og omsorgsfuld, og måske gå væk fra området, hvis det er for ubehageligt. Det vi træner er egentlig at være med ubehaget, men der er selvfølgelig nuancer i den her træning. Det kan være, at du har noget traumatisk materiale i dit liv, så det gør, at du får ubehag, når vi er i et bestemt område. Så er det vigtigt, at du passer på dig selv. Måske lige åbner øjnene og ligger der på venstre side, og husker på, at min stemme er kærlig, og at du er omsorgsfuld og kærlig over for dig selv, når du går ud af kropsscanningen. Det er vigtigt, at du ligger rart og uanstrengt på et underlag eller siddende i en stol, så brug tid inden kropsscanningen på at lægge kroppen godt til rette eller placere den godt i en stol. Hvis du falder i søvn under kropsscanningen, så undgå at blive irriteret på dig selv. Det er helt naturligt, at vi kan falde i søvn. Så følger du bare med der, hvor vi er kommet til. Du er velkommen til at have både lukkede øjne eller åbne øjne. Hvis du vælger de åbne øjne, så kan du lave et diffus blik op mod loftet eller ud i rummet. Mindfulness-opmærksomheden er forankret i vores krop. Vi har alle sanserne i kroppen, vi har vores åndedræt, så det er helt naturligt at træne mindfulness-opmærksomheden, det her nærvær, ved at mærke kroppen. Det er et godt sted at starte, når man skal træne det her at vende hjem til sig selv. Livet generelt, eller hvis du har været i længere perioder med stress eller depression, eller andre livsomstændigheder, det kan godt få os til at fjerne os fra os selv og vores egen behov. Så den her venden hjem til kroppen er en god træning til at symbolisere, at nu vil jeg give mig selv noget opmærksomhed i en periode. Og udover det, så beroliger opmærksomheden på kroppen vores nervesystem, også selvom du synes, du var urolig under kropsscanningen, eller synes, du mærkede dine smerter lidt mere, så vil kropsscanningen berolige nervesystemet. Når du mærker ubehag, så prøv at træne at være med det, uden at blive opslugt. Måske fokusere på dit åndedræt, eller et andet område i kroppen, som føles lidt mere behageligt. Det er vigtigt, at du ikke har forventninger til dig selv. Kropsscanningen har egentlig ikke et mål. I mindfulness undgår vi at have mål og forventninger. Vi prøver at være i øjeblikket. Så hvis du kan huske det, mens vi laver kropsscanningen, så går den ikke ud på at forsvinde væk, eller blive tom i hovedet, eller føle velvære fra toppen af hovedet ned til tæerne. Det går simpelthen bare ud på at være med dig, som du er. Så jeg ønsker dig god fornøjelse med kropsscanningerne.